Hej, jeg hedder Niels. Jeg har længe hjulpet andre med at opnå en ekstra indtægt. Men hvad er en indtægt egentlig? Når du har noget, en genstand eller en evne, som andre betaler for at få, så har du en indtægt. Når du så betaler andre for at få noget, de har eller de kan, så har du en udgift. Ofte kender de to parter ikke hinanden, men de får hjælp af andre. Mange andre. Alle de involverede skal naturligvis have noget for deres arbejde, som du kommer til at betale. Varen bliver altså dyrere hver gang den flytter sig. Men selve varen bliver egentlig ikke mere værd. Den er bare blevet mange gange dyrere. Du har sikkert meget i dit liv, som indebærer en udgift. Stor eller lille. Mange af dem endda sikkert hver måned. Kort sagt, du har et liv. Du har givetvis også en indtægt. En indtægt, som du sikkert har byttet dig til for din tid. Jo mere tid, jo flere penge. Tid brugt på arbejde eller uddannelse. Men har du egentlig tid nok? På et tidspunkt, så bliver din tid jo mindre værd. Hvad så? Hvad skal der skæres væk? Hvad vil du undvære? Vi kan hjælpe dig med at vende nogle af dine udgifter til en indtægt. Og tilføre en ekstra indtægt. En indtægt, der ikke er afhængig af din tid. Hvordan det? Ja, hvis du nu køber din vare direkte hos producenten, så kan du spare noget af det, de andre led normalt får. Og når du nu bliver rigtig glad for varerne, og fortæller andre om det, som så også begynder at købe varen, så vil du få nogle af de penge, der før gik til de her fordyrende mellemled. Jo, men jeg vil ikke udnytte mine venner. Nej, men du udnytter jo lige netop ikke dine venner. Du hjælper dine venner til at købe ind med rabat. Jo, er det ikke svært? Nej, egentlig ikke. Har du nogensinde været i biografen eller på en restaurant? Og har du nogensinde fortalt andre mennesker om det? Så simpelt og nemt er det faktisk. Du kan ikke bare selv finde noget på nettet. Jo, selvfølgelig kan du da det. Her får du bare noget, der kan virke for alle mennesker, som har virket i rigtig mange år, og i det meste af verden. Vi tilbyder dig naturligvis råd og vejledning til, hvordan man kan gøre det. Kontakt os nu her med det samme, så vi sammen kan opfylde dine drømme.